så er der et forrum. Kæmpestort. Hvor man godt kunne lave en værelse. Kæmpe, kæmpe terrasse her. They were practicing yesterday. No, yes, it was a piccola nera. We were there. We were invited by the people. All they do. Det hele skal jo laves om. Det er ikke noget gammel noget, men jeg så det se værre. Så resten er ny. Det her skulle så rives ned til et stort køkken, som Peter siger, som man havde lige ud til terrassen. Og så lige bjergene. Og her er den gamle by, og så går man ind, det er altså ret sjovt. Der er lavet de der vinduespartier, og sådan lidt terrassegulve. Lidt indbygget skabe. Flotte lofter. Så. Jeg må ikke vente den til jer nu. Så det her glasting, det alt det her skulle jo selvfølgelig løse nu. Og så skulle man lave, det er jo ikke så stort, men det er fint. Smuk, smuk lysekron i øvrigt. Men det der, det er vel lavet for at få lys herinde. Det er svært at se. Og så siger han, så kunne man lave badeværelse her. Og det her, det er så det gamle køkken. Og så er der ud til, derude til torvet. Der kan jeg altså lige åbne op nu. Så det er et lille bitte, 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 bitte sted, men det er fint. Og så sagde han, at man kunne lukke den her dør. Man kunne også lade være. Så kommer man herud til torvet. Hvor der er fin gang i den. Den lille lokale café. Og den restaurant, og så er der en restaurant til den anden side også. Op til bjergene. Den side der, hvor vandfaldet, det store vandfald går. Og op til byen og tissepladser og hele. Mega charmant. Så går jeg lige ned. Så det vindue der, nej det der står åbent der, nej det er ikke det der, det er det der, hvor der lukker. Men det er lille bitte, men altså jeg tror ikke man får ret meget til den pris hernede.